rundt. Det er nu. Jeg står og venter på dig. Nej, jeg viste igen. Jeg landede næsten oven på dig. Ja! Det gælder ikke, når det er, du starter med at komme 12 km i løbetsvogn, og så brækker den næsen. Det gælder! Prøv at se, jeg sidder helt deroppe. Han er koncentreret. Ja. Så kom det bare ind, Mark. Og prøv at se den der med ninja her. De køber en quad. Ej, det er ret imponerende, hvis jeg rammer den der. Imens de kører rundt. Ja. Vi alle sammen elsker trickshots. Ikke også, Marie? Jo, jeg elsker dem. Virkelig. Derfor så har jeg bygget en sindssyg bane, som vi så skal øve trickshots på. Men jeg har faktisk brug for din hjælp, fordi jeg har ikke bygget hele banen færdig. Nej. Og det skal vi nu se nu. Okay. Det starter med, at vi først skal tage en indkøbsvogn. Så skal du køre ned her. Så skal du bruge bouncepadden. Sugekop der videre. Ramme bouncepadden igen. Efter du har sugekoppet herhen. Booster vi videre, og så mangler vi den sidste forhindring her, som det er dig og mig, der nu skal lave. Okay. Så hvad har du i gode idéer til, hvad det sidste objekt her kunne være, vi skal altså, jeg synes, det kunne være fedt, hvis man blev bounced op. Altså, man kom virkelig højt op. Måske sådan en tube eller et eller andet, så man ligesom er inde i den, og så kommer man op, og så skal man skyde. Okay, lækkert. Skal vi begynde at bygge det her? Ja. Okay, og så skal vi lave, jeg tænker, vi skal lave et hul. Men vi skulle lige se, hvor vi bliver bounced henne. Vi har jo sugekop. Vi har sugekop. Vi har jo the sucking cup. Så kan du give det sådan nogle bounce pads. Hvis jeg så hopper ind her, nu har en på alle siderne. Ej, okay, så bouncer vi jo bare for crazy. Jamen, der skal jo være god fart. Kom ind her. Status er, at vi er ved at bygge det her tårn her, som er en masse bounce pads. Du flyver ind igennem det her hul her med din sucking cup. Og så bliver du bare flækket fuldstændig, når du kommer herind. Og så når du kommer herop, så står mig eller Marie et eller andet sted herude i ingenting. Og så skal vi bare have en på hovedet. Okay, og så skal vi, nu skal vi gøre den pæn. Så det eneste, vi mangler nu, det er jo at bygge et sted, hvor du og jeg skal stå. Ja, det er jo bare en lille platform, tænker jeg. Prøv at se, der var en ja, bare meget. Ind. Ja, det tror jeg måske meget godt. Står jeg, du ved, så når du kommer flyvende ud helt desorienteret, så sidder jeg sådan, ja, så kan jeg stå og danse. Jeg. Ja. Så kan jeg stå og danse her imens. Skal jeg starte med at tage den her bane igennem? Ja, jeg stiller mig her og danser. Så er der en robot her og venter på dig. Okay. Og så skal jeg bare... Giv den god gas, og så kontrol lige når du kommer ud. Husk, kør lige. Kontrol den op i den. Åh, rigtigt! Nu tror du kører ind i væggen, fordi du kører ind i skævet. Så mange næste, Marie. Jeg har styr på det, og så skal jeg herop. Ja, præcis. Ja, ja. Videre. Og så skal jeg... Hop. Så skal du sokke en kop der ind i hullet. Nej! Se nu der. Se nu der. Se nu, hvor er du sygt. Ej, ødelagde den. Så du det. Og så skal du også... Ja! Åh, det fyldte mig. Men Marie, jeg ved godt, du fik mig i første besøg, ikke? Men det gælder ikke, når det er, du starter med at komme 12 km i løbetsvogn, og så bræk næsen, slet ikke klarer den, glide halvt ned ad den der bakke der. Det gælder! Ja, men prøv at høre, nu skal jeg lige vise dig, hvordan jeg gør. Jamen, jeg står her og venter på dig. Og så hopper op i den, Marie. Ja, jeg ved ikke, altså det var en fejl. Jeg troede jo, jeg ville klare mig dårligt, så jeg kunne give dig en chance. Så kommer du igen her. Så hopper du ud af den. Så kan du hoppe videre. Okay. Boom. Bouncer. Lav lige flexer her. Okay. Hop videre. Lander hernede. Bouncer videre. Det var da næsten også det, jeg gjorde. Yes. Plus minus der. Her, der falder bare ned i jorden. Så kommer du ind her. Boom. Hopper instant. Hop. Okay. Den show me what kommer you got. Kommer lige ødelagt. Du bare ødelagt banen. Drej rundt en gang. Og så mister jeg skud. For helvede. Jeg har glemt, at jeg skulle dreje rundt. Jeg så du godt, jeg klarede banen. Jamen, du ramte ikke mig. Du slæber dig sådan igen. Du kommer sådan slæb. Ved, ligesom bag sådan en bil, du ved. Bare sådan, du prøver bare at hænge ved. Altså, jeg ramte dig. Ja, det ved jeg godt. Prøv at se, masser af fart der. Det er god fart. Det kan man ikke, hvis man trykker ekstra meget på space, ekstra hårdt på den, så kan man... Prøv at se. Prøv at se, min indkøbsvogn står der. Jeg synes, du skal ramme mig, ikke? Ja. Mindre detalje. Zoom ind. Okay, uden. Og så ind. Det kører rundt. Åh, jeg misser igen. Tredje gang er lykkens gang. Fuld fart her. Intet pres. Hvad mener du, intet pres? Intet pres. Jeg skal huske at dreje rundt, når jeg rører her. Jeg kan dreje rundt. Det er nu. Jeg står og venter på dig. Nej, jeg miste igen. Jeg landede den næsten oven på dig. Ej, jeg bliver så skide. Ej, jeg kan ramme dig. Du sidder bare af på den der lille... Jeg ved ikke, hvad det er. Du sidder bare på den der fucking af på den. Det her, det var i hvert fald sjovt. Ja. Ej, du er bedre til at klare banen, du.
Det var sådan halvt om halvt, jeg klarede den, ikke? Men du har sådan slet ikke klaret den. Ja, okay. Så jeg får et halvt point måske. Hvad får jeg? Ingenting. Okay. Hvordan vi lige har bygget slutningen af den her trickshot-bane, det må jeg skrive ned i kommentarfeltet. Det var super hyggeligt at komme i dag. Jo, tak, tak fordi jeg måtte være her. Tak fordi I så med. Du kan subscribe lige her. Og så meget mere Ultra Gaming lige her.